God tålmodighed fra det danske mandskab. Risa Durmisi. Der ligger Lasse Wien. Afslutning. Og kasse! Danmark foran med 1-0 under 5 minutter spillet i Aalborg. Og det danske U21-landshold fortsætter bare med at banke kasser i nettet her. Lasse Wien Christensen fra Fulham, der modtager bolden i en centralt. God tålmodighed i det danske opspil. Fremragende langskud fra Lasse Wien. Og i en situation, hvor Andreas Christensen på den defensive midtbane faktisk i et par situationer har været under hårdt pres fra russerne, men vinder bolden tilbage, og danskerne får den spil over til Risa Durmisi. Og vi ser Nikolaj Thomsen lave et fint dybde diagonalløb ned bag ved deres højre bak. Og så bliver der altså plads til Lasse Wien, og rigtig fint. Først driblet af Risa Durmisi, og så lagt ind i midten. Og så må vi sige, at den sparker til. Jeg er ikke sikker på, at han bruger kylspray, ligesom han gjorde, da vi spillede. Så er lidt plads til venstrekanten Serdorf. Og så over til modsat side, og så er den tonset ind der. Udligning. Der ser vi altså de to russiske kanter. Og det bliver Arshak Kodian fra Lokomotiv Moskva, der udligner første gang, de overhovedet er farlige, russerne. Efter 32 minutter, så ligger bolden ind bag Jakob Busk. Tæsket ind. Ja, og det er egentlig Uffe Bæk, der prøver at clear den. Han kører den over til Arshak Kodian, som har trukket ind fra sin position ude på kanten. Selvfølgelig. Så bliver Nikolaj Thomsen. Kommer der. Og den er reddet af. Overlæggeren af Mankwa. Og der er muligheden. Lasse Wien ikke offside. Dobbeltmålscorer for Danmark. Lasse Wien Christensen. Fremragende frispark. God retur for Daniel Mankwa. Og så er Lasse Wien, hvor han har været det meste af første halvleg, nemlig på det helt rigtige sted. Og virkelig godt set også af Daniel Mankwa, som hvis han ikke har blik for sin holdkammerat her, Lasse Wien, jamen så bliver han jo på kassen, selvom det ikke er hans største kompetence. På grænsen til at være offside. En flot spark af Nikolaj Thomsen. Og meget fortjent, at vi kommer foran her. Han ser faktisk også selv ud, som om han troede, han var i offside-position her. Men svært at se umiddelbart fra den her vinkel. Det går med frem, naturligvis. God bold. Det er meget godt mod Jannik Vestergaard. Der er kasse. Fremragende frispark. Og der ser vi 199 cm dansk anfører, der stiger til værs her. Det er simpelthen vidunderligt sted til værs. Og det er derfor, man ikke skal sparke kort i hjørnespark, når man har sådan en mand liggende inde i boksen. Det her, det var ikke noget kort over det. Det er langhåret, men det er også godt. Virkelig flot. Altså, han er jo tæt på 2 meter høj, men springer samtidig rigtig højt, som man ser her. Stiger op over målmanden og vipper den ind, og en fin bold. Egentlig ikke alt for meget fart for Uffe Bæk, men den ligger fuldstændig i det rigtige område. Jeg vil bare sige, at Alexander Nikitin, som man direkte oppasser til Jannik Vestergaard, han følger altså ikke i bund. Og det skal man ikke gøre. Hoffenheim, forsvaren, klapper den ind, og på et super godt tidspunkt, hvor danskerne er ved at komme lidt mere med i kampen. Ikke offside. Eller ikke offside her, Nikolaj Thomsen. Kommer forbi, mulighed med hænden ind der, Andreas Christensen. Den er godkendt. 4-1 til Danmark. Fremragende omstillingsspil. Der er faktisk mulighed for at slå den før, men tålmodigheden er der, og overblikket er der. Ikke mindst fra Nikolaj Thomsen, og så er kassen der også. Scoringen fra Andreas Christensen. 4-1 til Danmark. Det her, det er en opvisning af det danske U21-landshold. Det er, som vi var inde på i starten, et kig ind i fremtiden, og nogle af hovedrollerne i den fremtid, de kommer til at spille sig. De her unge mennesker, blandt andet 18-årige Andreas Christensens sidste højre inderside på den her flotte scoring. Som egentlig skal sidde foran eget forsvar, altså den mest defensive af slagsen på vores centrale midtbane. Men hans samarbejde sammen med Lasse Wien gør, at de har en fornemmelse for, at når den ene løber, så sidder den anden. Og her der løb vores 18-årige ven fra Chelsea, som til daglig træner med Ivanovic, John Terry, Gary Cahill, og har en Mourinho ude på Davidov. Igen. Og så er der reduceret. Der kommer han. Denis Davidov. 2 chancer inden for 1 minut. Og et trøstmål. Selvfølgelig er der træthed med i det også fra Durmisi, men man kan godt i situationer og sekvenser i aften se, at hans største styrker, det er det offensivt selvfølgelig med bolden. Alle problemer, når hans direkte modstander dribler ind i banen, dribler ind i feltet, har vi set det på gang. Det er farligt også.